Dette er en historie om bevidsthed. Det vil gerne holde i hånd med hinanden, som en lang række børn, der glasagtigt finder vej imellem hinandens fingre, fingre imellem fingre, fingre der mærker hinanden, en skal udenom, en hinde, tynd og fin, da væsken indeni er en verden, som eksploderer, hvis det fandt ud af, at det var sluppet løs. Det inde i de her væsener er en sådan kraft, at det vil ud, men ved ikke hvor det er endnu. Det er velbevaret i disse kroppe og ligger trygt og skvulper som varmt fostervand. Det startede med at tænke en gang i svundne tider, denne væske. Ved et øjebliks suk blev det lige pludselig rykket, som en tidslomme, rykket et lille skridt. Så det fik en idé. Ideen var ikke så vigtig, men i og med at der fødtes en idé, eksploderede noget fantastisk. Noget der ikke var sket før. Som en eksplosion i vand. Noget forrykkede sig, og det stoppede ikke. Der kom en udvidelse af noget, der var konstant. Der skete en forrykkelse af noget, der ikke vidste, at det kunne rykkes. Noget blev større, som ikke vidste, at det kunne blive større. Dette var en idé. Ideen var forrykkelsen, udvidelsen. Udvidelsen af noget, der aldrig havde udvidet sig før. Ideen rummede det hele. Alt var nu ideen, og sådan blev det. I oceaner og momenter blev ideen i det, den var, og ikke andet. Ideen var alt og intet. Det vidste ikke bedre. Det svømmede rundt i ideen, og det var ideen. Det og ideen var et og samme, indtil noget skete. Noget skete i det var før ideen. Det blev klar over, at ideen kom fra sig selv. Ideen kom derfra, men det opdagede i et splitsekund, at ideen var kommet ud fra det, og derved ikke havde været der hele tiden. Og ideen var kommet ud af en forrykkelse, som var ideen selv. Ideen var som en splint, der havde boret sig ind ved et skridt, og nu gjorde opmærksom på sig selv. En nysgerrighed spredte sig, en rystelse nærmest, som et skælv ved en pludselig opståen af et lyn af opmærksomhed. Fra at svømme i sig selv til at blive opmærksom på noget, der var uden for sig selv. Men med en viden om, at dette uden for sig selv opstod kun alene fra det inden i sig selv. Som en tråd, som et spejl, dog et tryllespejl, for det der var uden for sig selv kunne forrykke sig endnu mere og gøre noget, som var helt nyt, og som det indeni ikke kendte til. Dette var mageløst, forunderligt. Det blev klar over, at det eksisterede. Det følte en væren, at være, eksistens. Hen over stok og sten. Må jeg være til, spurgte det tøvende. Må jeg? Men denne væren af noget vidste ikke, hvad det spurgte om. Det morede sig over, at det kunne spørge ud på denne måde, og denne væren vidste ikke, at det spurgte. Det kom bare sådan ud. Dette skabte spørgsmål. Må jeg være til, som en dråbe, der blev klemt ud fra noget stort. En tåre, der pressede sig på og fik frihed til at være sig selv, i et fald mod noget i ukendte højder. Frit i luften blev det skabt, dette pludselige spørgsmål, skabt fra en opmærksomhed. En vågen bevidsthed og en vågen ubevidst opmærksomhed, som gav plads til denne væren, der spurgte nu, fordi den, uden at vide det, skabte en form af noget ved spørgsmålet. Ud fra dette noget usædvanlige spørgsmål, som ganske stille og roligt gav plads til en spirende bevidsthed om sig selv. Deri ligger kimen til bevidsthed, til liv, og det tog fart. For væren opdagede, at der lå rum i det at spørge, for da dette spørgsmål faldt fra, at en opmærksomhed har givet det plads, kom der endnu et spørgsmål. Hvor er det, at jeg kan være til? Og som en eksplosion stillede væren endnu et spørgsmål. Hvor er jeg? Og hver gang der blev stillet et nyt spørgsmål, blev der i væren dannet en forestilling af noget. Ikke som vi kender det, men mere som små frø. En fornemmelse af noget, der spirede. Noget, der sugede næring ved spørgsmålene til sig. Det dannede en flade. Noget, hvorpå det kunne placeres. Noget, hvorpå at en begyndende bevidsthed kunne placere forestillinger, ja, fantasier om noget.
kvantespring. Omkring hele dette teaterstykke af forrykkelser bredte en udvidelse. Det pressede ud af, som ringe af flader, hvorpå noget kunne fæstnes. Sådanne nogle små idéer, små børn fra rummet mellem væren og ideen. For i og med, at ideen og væren skabte rum imellem sig, gav det plads til nye idéer. Idéer, der ikke synes at komme fra væren og ideen, men ligesom blev synlige i en vibration fra det begyndende udvidende rum mellem ideen og væren. Kvantespring fra trinbræt, som ikke var synlige, som små galakser, der mente, at de hele tiden havde været der, og nu roterede roligt og scenevendt i rummet mellem væren og ideen. I dette mikrokosmos blev makrokosmos den kære tvilling, og opnåede en tilstedeværelse af, at dette altid havde været sådan. Dette liv af galakser, der roterer, sådan er det jo bare. Men en glemt idé om oprindelse fra at være støbt imellem væren og ideen, at være kommet ud af en forrykkelse af et enkelt suk, et ubevidst suk, som fandt sin tilstedeværelse noget anderledes, da det skabte en idé om sig selv. Så fra at spørge, må jeg være til, som faktisk vidnede lidt om en følelse af at tilhøre noget, eller måske ligefrem en ambition om tilhørsforhold, uden at være klar over, tog skuespillet en helt ny drejning. Da det i et kvantespring fyldte et uendeligt rum med galakser, som havde en mening om, at de altid havde eksisteret. Hvordan kunne dette lade sig gøre? Vidste væren godt, at det med sin idé, som var den selv, havde skabt et rum så uendeligt stort, at det havde skabt sit eget liv? Hvordan kunne dette lade sig gøre, at tage sådan et kvantespring? Et følgeskab. Det at være til på egen hånd i et følgeskab af tumlinger, der fandt riller i vejen efter værens kvantespring. Riller, der mindede om sorg i noget, der ikke vidste, at det blev større. Rillerne forblev som udskårne fordybninger, som aftryk af noget, der bevægede sig. Det blødte, som om det græd. Ikke som små tårer, men som en langsom gengivelse af en tyk flod, fyldt med alt og intet. Denne væren, der hele tiden ekspanderede ved at rykke ud af, for at nå de spørgsmål, den selv sendte ud, kunne mærke, at den hang fast nogle steder og skabte riller. I hvad, vidste den ikke. Rillerne blev forhornede, krakelerede, blev hårde i kanten, i fugerne. Værens følgeskab, en form for affald, der magnetisk ønskede at følge væren, kunne ikke lade være med at følge væren. Tumlingerne vidste ikke noget. De søgte kun væren, mens de lavede riller. Tumlingerne og væren vidste ikke, at de var en af samme, dog med en illusion om adskillelse. Noget havde sænket farten og havde delt væren, taget noget af dens komethale, hakket det i stumper og stykker. Men som retningsløse ønskede stumperne, disse tumlinger, kun at blive forenet og halsede efter i en magnetisk strøm. Evigt i fart, dog ikke lige så hurtigt som væren. Altid lige bagefter, altid forenet med væren, men med opfattelsen af at være adskilt. Ved denne sænkede fart var det nemlig sådan, at disse riller blev skabt. Tumlingerne rev i noget og skabte sorg i noget. Først valgte det noget at forhorne sig. Der skabtes et chok, og noget ønskede at sunde sig, forhorne sig og stivne til. Som en sommerfugls transformation krakelerede disse hårde fuger efter nærmere overvejelse. Som endnu et rungende suk gav det genlyd, da det hele slog revner, og lys brød igennem rillerne. Noget var inde i noget. Noget lyste igennem rillerne. Noget var derinde. Som endeløse flade planer. I hver en rille var der en flade, en glat flade. Imellem væren og ideen skete dette drama. Endeløse planer med hver sin idé om sig selv.